Hej YouTube! Ja, jeg har også min. Vi kigger på mine venner, og jeg kom lidt sent ind i kampen, så jeg nåede aldrig nogensinde at komme lige ud i den her runde. Nej! Ja, jeg fik flest kills, jeg fik 2. Boom! Jeg dræbte en ærfuld med et headshot, tror jeg. Ja, det her, det er så mig. Han kom. Ej. Nej, kom ind på det. Lol. Din skyld. Nå, du camper jo også. Noob camper. Jeg går ud i krig. Oh my god, der var en, der campede også. Hvad sker der? Jeg blev skudt bagfra. Han er dernede. Hvad er det? Jeg tror det. Camper! Jeg fik en! Jeg tror du var bedre end det, du kan bare sådan camper. Nok derfor du så kunne komme. Du camper hele tiden. Nej, jeg gør ikke. Du camper sgu det mest nederen. Camper sgu det spillet. Jeg tager så ud. Du har en pistol! Hold nu, money! No! Jeg er lige nødt til at bruge. Det er bare, jeg hader camper. Jeg havde kun disset. Jeg havde kun disset alligevel, så... Jeg blev dræbt af din gun, Niklas. Yes! Gun, den er OP. Alle dør af den. Oh my god, han der gnusnik i næsten. Det er min... Nå, jeg hedder Mikkel. Og det er det mig og min lillebrors kanal. I behøver nok ikke... Den der ser med, I behøver nok ikke at vide hvad... Jo, det gør I faktisk, fordi mit navn... Hans navn er Niklas. Jeg hedder Niklas. Og ham der YOLO-dyven, han hedder Emil. Nej, jeg hedder Han er virkelig irriterende. Han hedder Emil, han er 22. Kan I se den der smoke weed derude i dag? Hey, du må ikke copyright den dumper. Jeg var sgu godt at copyright. Jeg skulle lige gøre noget shit. Hvad skal jeg tage? Okay, smid Emil væk fra hjemme. Copyrighter. Okay, ingen copyright. Ja, jeg ved godt, det her det er lidt lortested at sidde, men alligevel. Camper. Hej! Yay! Han går! Camper sæsonen. Fedest. Hvis I ikke vidste, så denne her gun fik jeg lige... Den her gun her, som jeg har, den fik jeg doneret på en stream. Og ja, jeg har ikke rigtig brugt den, så ja. Nej, jeg sidder camper. Lige nu prøver jeg ikke. Igen. Lige nu prøver jeg bare at få Emil til at holde sin fede kæft. Campers. Stille! Ja, det var jeg god til. Mikkel, han flyver. Så jeg ser ham. Nej, han står på den her lygt. Ja, så er de døde. Mikkel, jeg så det, og jeg tror... Hallo! Altid han skud i din væk, før du skyder. Jamen, jeg havde lige dræbt 3, næsten. For se, den scorer. Du har dræbt 2. Og du har 3 døde. What the fuck? Nå, jeg skiftede jo. Hold der i starten rundt. Gaben! Hvorfor har du givet mig sådan en lortet ting? Hey, du køber dig på game nu. Ha! Ja. Hallo. Han der... I ved nok, hvad han hedder. Nej. Han fik mig hack. Det er mig! Det er mig! Det går lagt lidt. Altså, hvad hedder det? Ham der har lavet spillet. Jeg ved godt, det er billigt skidt. Lige meget. Ham der har lavet spillet, altså ham der har været med til at lave spillet. Ja, nu har jeg ikke copyright på det med. Han lader mig hele tiden miste mine ting. Jeg mistede en UMP Asimov. Bare på grund af ham. Nå jo, ja. Mere spil til det, hvor de går fucked, hvad er det? Ja, det er det. Ja, camper. Ikke igen, fuck dig, camper. De ventede på skærmen der. Der er en camper derinde. I må undskylde, jeg lige har de optagelser lidt op. Det er bare mit spil, der lige er lidt... Nå, vi går ikke. Ej, det er rigtig godt. Den der taget med Asimov.
Ja, jeg når overhovedet ikke at få noget action i det her spil. Du ramte ham i det mindste, Mikkel. Det er fremskridt. Ja, siger du. Jeg fik stadig Mikkel, flest. du er bedst på holdet. Sagde det jo, jeg har altid været den bedste. Nej. Nej! Stinker, Den jeg gider jeg har lyst til aldrig se hans videoer. Så vi hader det her skrid. Jeg gider simpelthen ikke have folk, der hater så meget fucking meget på mine videoer. Sådan var det også på min første livestream. Hate! Han har Jeg har aldrig haft hate før, men jeg gætter på, at efter den her video nu, hvor Jeg slukker min jeg har haft det, så får jeg fucking meget hate. Og tag lidt, beskyt mig lidt, altså. Det er min første normale video. Ellers laver jeg bare sådan vlogs, som jeg faktisk ikke kalder for vlogs. Eller bare for videoer. Shit. Nej. Det var bare biler. Ja, jeg er lige der. Det er ikke mig. Han går så på tid, han gjorde det der. Hallo. Jeg står, du bliver skudt på. Han har ikke fortjent Du er ikke ramt, men du bliver skudt på. Har du sidst? Emil, sig hvis han går ned. Han går ned. Ja. Han død. Han går med. Han går ned. Jeg elsker bare, der ikke er webcam på det her, ellers Men Mikkel, og flipper Mikkel, grin. det er sjovt, du camper. Kommer der flere? Niklas, nej, jeg gider ikke sige, du camper. Sådan her. Niklas. Jeg har en drag. Niklas. Man hører Niklas. Niklas. På en måde er den fed, på en måde. Ja, jeg dør. Hallo, da jeg åbnede min kasse, jeg var seriøst tæt på at få en kniv. Det var sådan en tak mere, så fik jeg en kniv. Så fik jeg bare en klok i stedet. Nå, det der skiller på. Der har det, der klar hold. Ja, jeg Så ser ham. han hedder C4. Han er ikke særlig C4, når man springer ham i luften. Eller når man skyder på ham, så springer han sgu ikke i luften. Det er dårligt, det er dårlig timing. Det er dårligt ting. Det er så også... Jeg ligger på toppen. Mikkel, du camper. Ligger du i toppen? Du er en camper nu. Nå, jeg ligger stadig på toppen. Alle dudes, der siger... Alle dudes, der siger, du camper. Ja, hvis der er en camper, så bare lige skriv det. Så sagt. Du ved ikke engang, hvad jeg hedder. Jeg finder ud af det. Nej, det gør jeg ikke. Nej, Der er ikke copyright på den her, på grund af, at jeg har så lavt camper. Åbner døren, hvis du skal skyde igennem døren. Hej. Jeg er en camper. Videoen lægger lidt. Okay. Nej. Til 4 jeg hader dig. Du sprang ikke engang mig i luft. Undskyld, rip Mick der. Det var min Mikkel. Jeg skreg alt for højt ind. Jeg kan se dig, Emil. Er der nogen deroppe? Jeg skal nok sige det. Der kommer ind af døren dernede. Hernede. Helt dernede. Der er mega mange, der... Ja, der er en oppe i tunnelen, men han går væk nu. Der er helt mange. En, der kan stå og kigge direkte ind i ansigtet på dig. Jeg skal nok sige, hvis der er nogen tæt på dig. Der er en, der er gået op på taget. Der er 3 oppe på taget. Der er nogen dernede, lige... Ja, der er der. Nu prøv at kigge på ham der, Netra. Han har din gun, Netra. Nå, der. N-E-T omvendt er. Det er omvendt. Ja, der tror han lige sin egen gun. Emil, der er en oppe i det der rør der. Jeg kunne gøre noget. Jeg er død. Der er 2 oppe i røret, der er 2 oppe i røret, der er 2 oppe i røret. Okay, jeg ser en camper med AV. Hey! Ligesom Mikkel. Jeg kæmper. Ja, jeg er helt Du vildt. til vores team camper. Det er 3 mod 1. Han flipper ud bare på grund af dig en lille. Og så dør han. Det ser 4, ja! Sådan lidt til 4 døde bare på grund af en lille bitte en med en gun. 0 til 4 gik. Han rage quittet. Smoke weed er jo i dig. Nej, jeg laver den helt forkerte melodi og lyd. Og det
Ja. Så siger vi, at jeg er en nudist. Ej, seriøst! Fuck dig! Jeg skulle lige udskylde til den anden. Det var den gun, jeg virkelig gerne vil have. Ej, gør det nærlig. Okay. Du ramte mig. Nå, jeg skal ikke grine af noget. Rosine. Jeg har en dårlig kamp. Jeg ser på dig, Niklas. Magne, jeg kan ikke finde at spille. Det er den her map, vi skal spille. Jeg dør. Prøv at se, Magne, jeg ligger øverst. Marino. Nå, sig hej til min lillebror. Magne, Marino. Magne, sig hej til YouTube. Det er meget sjovt. Fucking shit. Er det rigtig, Niklas? Ja, jeg skal nok lægge mange biblyder ind i den her. Kan man godt høre, jeg godt kan lide competitive og hader det her counter. Yep. Jeg synes, det er meget sjovt. Hallo, lad være med at trække tid, der fucking langt ud. Han er nede i det der rum med vinduer og guns. Nu går han ud. Nu er han ved enden af røret. Ved enden af røret. Lige der. Jeg aner ikke, hvor ham der han taler om. Han var lige foran dig. Ja, jeg opdager ham. Jeg prøver at skyde efter ham, men når jeg live Det er mig, så er det ikke. Nej, ikke når jeg live når jeg spiller, så lagger det ikke. Ja, skal jeg Kan du lide Kåre? Vi spiller altså ikke med Kåre nu. Hvis I ikke kender Kåre, så er Kåre en anden af vores venner. Kåre er en Okay, jeg tror Magne er gamer. Han er officielt. Ja, jeg er rimelig dårlig. Selvom jeg ligger på førstepladsen. Hvor ligger jeg? Jeg ligger næsten. Emil, du ligger under zero. Du er helt vildt dårlig. Hvis du er competitive, så er du været dårlig. Jeg har fået et skill med. En AVP. En AK. Emil! AK, ikke en AV. Du har mange gange. Ja, den del af spillet. Hvorfor har du min AK? Den er for smuk. Hvem fører? Det gør Os. Der har jeg brugt. Emil, hvorfor er det, der skal være så fucking meget copyright i min video? Prøv at kigge på hans Hey, ansigt. Emil, Er hvor det ikke spiller for vi pænt? på nogle maps? Hvor er det Skriv nogle en kommentar om, hvor pænt ham deres ansigt var fra 1 til 10. Hvems ansigt? Hey, Babylon. Babylon. Baby hvad? Babylon. GB Babylon. Nå, ham? Nå, fuck you. Fordi jeg døde af ham, og så... Det er så meget aimbot. Han sigter ved siden af, og så rammer han i hovedet. Så man gjorde med Niklas. Baby, nogen er en YOLO. Han... Ej, der er en, der hedder YOLO. Sådan der. Lup. Jeg vil være fucking noob at bruge den her. Jeg skal nok til at lave sådan en... Der er ikke en timer på. First video. Jeg glemte at sætte timer på, det er også meget godt siden, det er min første video, så det betyder bare, at jeg skal til at lære noget. Har du overhovedet en YouTube-kanal? Nå, jeg har det. Han mobber. Det der var ikke aimbot. Jeg gætter bare, at der er en eller anden ovenpå. Der var en eller anden ovenpå. Nå. Mikkel har en på. Og han har en urban hazard. Den kan jeg Det helt passer godt. godt, da du sagde dø eller et eller andet. Men jeg tænker, at min video skal være sådan til... Magne, hvorfor kommer du helt sådan her? Prøv at se, sådan en der havde jeg. Nå, der er en masse over på taget i mit. Jeg flår en smik af, drenge. YouTube, undskyld for lidt skrætteri. Emil, han rage-squatter bare. Jeg går ud.
Nå. Nede i jeres køkken. Altså, fuck nu. Nå, han har din gun. Hey, YouTube, Emil han rage lige, så ja, ham ser vi ikke mere i den her video. Jeg lukker i døren. Nej, det skal jeg. Aha, løb. Det gav. Er du overhovedet i live? Mikkel, det er svært at gå lytte, næste gang jeg kommer ind. Så får Emil, det der må du ikke slå med! Du må jo ikke engang sige noget om, hvad jeg går til. Jeg har venner. Okay, jeg har kun et hoved tilbage. En P90 er ikke meget. Nå, sådan der, så er han ja. Hvor lang tid har jeg sådan cirka livestreamet? Undskyld lige til det her. Jeg har cirka livestreamet i 16 minutter. Vi tager bare 20 minutter. Jeg er flest kill. Hvor mange views har du? Jeg får Nå, YouTube, det var det for den her gang. Det var det. Nu skal vi spille det. Ja, okay.